Godmorgen alle sammen og velkommen til topmødet her i Kram, hvor vi i dag skal tale lidt om, hvordan det går i vores store virksomhed her, og hvordan vi kan udbygge den endnu mere. Jamen, så regner jeg med, at I alle sammen har forberedt det godt og har en masse slides med. Og Emil, vil du starte? Ja, tak, det vil jeg rigtig gerne. Yes. Kram, det er en af Europas største grossister. Vi sælger reservedele, værktøj og udstyr, og det hele det er målrettet landbrug, skovbrug og industri. Vi sælger kun B2B og måske lidt B2F, det vil sige landmænd, værksteder og maskinforhandlere. Ikke de der privatpersoner, kun folk med CVR. Og så har vi også en mission og vision. Vi har hovedkontor i Skjern. I de 27 der flytter vi til Vejle, fordi det er meget tættere på motorvejen, og det gør, at vores logistik endnu hurtigere og hurtig levering, det er rigtig vigtigt. Kram, de er ikke alene. Vi samarbejder med leverandører, der leverer produkterne, vi sælger. Vi samarbejder også med transportfirmaer, med IT-firmaer og andre, der hjælper med lageret og systemer. Så det er bare en kæmpe maskine, og der bare hele tiden skal spille sammen, og det er vi glade for, at de vil hjælpe med. Jamen, nu vil vi snakke lidt om kernen i Kram, og kernen det er egentlig vores hovedlager i Skjern. Og det er faktisk her hele magien sker, hvor leverandører de kommer med vores ting og henter vores ting. Vi har et kæmpestort varelager, som fungerer meget optimalt, og vi bruger vores digitale systemer til at komme ud til kunden og ligesom komme ud med vores produkt, så vi prøver at følge med digitaliseringen, der sker i dag. Så det er super nemt for kunderne at bestille. Men Gustav, vil du ikke fortælle lidt om vores marketing? Så har vi kanalerne, altså hvordan vi kommunikerer med kunderne. Vi bruger både owned media, som er vores egen webshop og nyhedsbrev, og så bruger vi paid media, som er Google-annoncer og kampagner. Det betyder, at når en landmand søger efter reservedele, så kommer Kram op øverst. Vi investerer i at være synlige der, hvor kunderne leder, og vores kundeservice er også en vigtig del af det. Vi hjælper dem hurtigt og professionelt. Jamen, vores kunder de er professionelle og ikke private, så vi taler om folk med CVR-nummer, og det kan være landmænd, værksteder og maskinhandlere. De har brug for kvalitet og hurtig levering, og de skal kunne stole på, at vi bare fungerer hver eneste gang. Nu vil jeg lige fortælle lidt om tallene. Og i 2023 der havde Kram en omsætning på 1,1 milliard euro, hvilket er over 8,6 milliarder danske kroner. Og det er en stor stigning frem sidste år. Og så havde vi alt et overskud på 66 millioner euro, hvilket er et fremragende år. Nu vil jeg tale om vores SWOT-analyse af vores virksomhed, hvor vi har nogle meget klare styrker, som er vores hurtige levering og vores brede sortiment og vores rigtig gode kundeservice. Ja, hvor er det kæft. Fordi vi har jo også nogle svagheder. Altså vores markedsføring, det kan være meget skarpere. Jamen, det har du ret i, Thor, men vi har også mange muligheder. Vi har for eksempel automatisering, som vi skal gå mere ind i, og så skal vi have noget mere ny teknologi, som vi skal følge med på. Men også trusler. Vi har mange trusler i dag. Vores udlandske konkurrence, og der er mange færre unge i landbruget. Stel viser også, at EU-regler, klima, GDPR og teknologiske krav spiller ind. Vores kunder vil helst have varer hurtigt og billigt, men der kommer nok flere krav til bæredygtigheden i fremtiden. Nu vil jeg gå lidt mere i dybden. Vi har over 500.000 produkter på Kram. Vi har både langvarige produkter som maskindele, og vi har også kortvarige produkter som f.eks. strips. Vi kører mainstream prisstrategi her ved Kram, og det er i strategigruppe 2, og der er vi godt tilpas. Så har vi et webshop, som er åbent døgnet rundt, og så har vi dag-til-dag levering i hele landet. Vi bruger USP, fordi vi har alt samlet i et sted, hvilket gør os rigtig meget unikke her på markedet. Jamen, nu er vi jo nået så langt, at jeg vil snakke om vores værdikæde. Så hvis vi starter med vores upstream og vores indkøb af lær, så er Kram, de starter med at lave et stort indkøb fra tusindvis af leverandører i Europa, hvor så de varerne bliver meget hurtigt modtaget ude på lageret i automatiske lær, i vores automatiske lær, hvilket så gør det muligt at levere dagen efter. Så
I forhold til vores marketing, så foregår det meste digitalt med vores webshops, vores nyhedsbreve og fagmesser. Så vores priser de tilpasses til vores kunder, hvor så brandet det bliver stærkt i blandt landbrugsbranchen. Så i forhold til vores salg og vores service, så er vi meget tæt på kunden. Vi sælger rådgiver og Kram de leverer meget hurtigt via eget logistiksystem, hvor så kundeservice er meget effektiv. Jamen, så vil jeg gerne sige tak for jeres input. Det er meget tydeligt, hvorfor vi er så dygtige i Kram til, hvad vi gør, men samtidig er der store udviklingsmuligheder. Så jeg synes, vi skal kombinere det stærke arbejde og gøre nogle gode ting i fremtiden, sådan at vi kan fortsætte med den her vækst, vi er i gang i. Så vi ses til næste møde, hvor det forhåbentlig er lige så gode resultater. Kom, tak ud.